Hej og velkommen til et afsnit, som i dag kun handler om det at have ADHD. Et afsnit, som jeg håber kommer til at betyde, at du kan vise den her i din klasse, eller i din familie, eller hvor du nu tænker, at de skal forstå, hvordan det er at have ADHD. Jeg har efterlyst en hel masse stikord på Facebook af folk, som har ADHD. Og jeg vil simpelthen bare tage de ord og så fortælle kort, helt kort om, hvad det betyder. Og der vil selvfølgelig være mennesker, som har ADHD, som ser anderledes ud, end jeg lige remser op, eller ting, du tænker, det har jeg da ikke. Fordi vi er så forskellige som mennesker. Så selvom der bliver puttet en diagnose ned, er du stadigvæk bare dig. Med måske nogle vanskeligheder. Den første, jeg vil sige, det er impulsivitet. Impulsivitet betyder, at kroppen gør ting uden at spørge om lov. Den kan pludselig rejse sig, fordi at det ser sjovt ud, det der er uden for vinduet. Og så kan matematiklæreren stå og sige, er du klar over, at du er matematikprøve? Ups, tilbage til pladsen. Uden at man tænker over det. Impulsivitet kan også betyde, at det er vildt svært at sidde stille til det der møde, hvor det forventes, at du bliver siddende stille. Så hvis ikke at du giver din krop lov til at rejse sig, så vil den blive urolig. Du får lyst til at bevæge fingrene på en eller anden måde, eller din krop begynder, din hjerne begynder at tænke, hvordan slipper jeg ud, og kan jeg klare en tissepause nu, eller noget andet, fordi din krop kan ikke sidde stille så længe. Din hjerne kan ikke være stille ret længe. At have ADHD betyder også, at man er lidt behovsstyret. Det er svært ord. Det betyder, at du er styret af det, du har behov for og lyst til lige nu. Så hvis jeg nu tænker, I er tørstig, så kan jeg godt finde på at rejse mig op og gå hen og hente noget at drikke, uden at tænke på, at jeg var midt i at lave en film. Det betyder selvfølgelig, at der er en masse uro i kroppen, og der er en masse uro ud af munden, fordi at kroppen gør en masse ting uden at spørge om lov. I hjernen, der ikke har ADHD, der bliver der frigivet stoffer, som gør dig glad og gør dig rolig. Og det gør der egentlig også i hjernen med ADHD, men der bliver også produceret vildt meget adrenalin. Og det der adrenalin, det skovler alle de der beroligende stoffer ud og overdøver dem. Og fortæller faktisk kroppen, at den er nødt til at flygte eller angribe, for det er det, adrenalin gør i os. Men for dem, som har ADHD, de kan jo hverken flygte eller angribe midt i matematikprøven. De er nødt til at blive siddende. Og der bliver ophobet den her energi indeni, som gør, at det kan se ud på, som om at de har lyst til at genere, lyst til at drille. Fordi de pludselig siger lyde, eller pludselig sidder og hopper med fødderne, eller rejser sig og går rundt, eller kaster en blyant. Der er nødt til at ske noget i den her krop. Og så kan man godt sidde og tænke, sig en gang, er han dum eller hvad? Læreren eller hun? Læreren har lige sagt, sid stille, og nu gør han det igen. Jeg vil bare sige, når man har ADHD, har man en krop, der ikke spørger om lov op i hovedet. Men man har et hoved, der er rigtig god til at tænke. Så du kan tro, han ikke er dum op i hovedet. Du kan tro, han sidder og tænker, ej, nu gør jeg det igen, hvor er jeg dum. Hvorfor gjorde jeg det? Og et øjeblik efter, gør kroppen det igen. Og det her menneske med ADHD sidder og tænker, jeg er dum, hvorfor gør jeg det hele tiden? Nu får jeg jo skylden for balladen, nu slog jeg min bedste ven. Men kroppen gør det uden at spørge om lov. Men man vil gerne, og man ved godt, det er forkert. Men man kan ikke styre den der krop. Det betyder også, det er svært at lave en plan. Hvis nu at matematikprøven går ud på, at du skal lave 5 forskellige stykker, så vil mange menneskers hjerne, de vil tænke, jeg tager nummer 1 først, så tager jeg nummer 2. Men den plan kommer bare ikke i hovedet med ADHD'en. Man siger bare, en masse regnestykker, jeg kan ikke overskue det, jeg gør det ikke. Så man har rigtig meget brug for en plan. Og er der nogen opgave, der skal løses af en gruppe, og en af jer har ADHD, så kan I være en kæmpe hjælp ved at give én opgave ad gangen, i stedet for at sige, hvad for en af de her 10 opgaver vil du løse? Så sig, du tjekker stavefejl. Eller du sørger for at sætte det her regnestykke op. Eller du sørger for at give én opgave. Ikke på den måde, at han skal være en slave, eller hun skal være en slave. Man skal samarbejde om tingene. Men denne her person med ADHD har brug for klare opgaver. Så man ved, hvornår starter den, og hvornår er færdig med den. Og der kan man være en kæmpe hjælp i gruppen. Når man har ADHD, har man tit en livlig fantasi. Så jeg har altid elsket at lege sammen med dem, som har ADHD, fordi de finder på, og de finder på, og de finder på. Desværre er det også rigtig svært for dem at vente på tur. Altså hvis man nu skulle stå nummer 5 i køen, så er det rigtig svært ikke at begynde at lave noget. Prik, prik, stik, stik, skub, skub, springer over et eller andet for spændingens skyld, fordi alting bliver hurtigt kedeligt. Når man har en hjerne, som løber derudad med 1000 km i timen, vum, så er det meget svært at tvinge til at stå helt stille og lave ingenting. Så begynder den uden at spørge hovedet at gøre ting. Så det at vente på tur kan være rigtig svært.
Jeg har været i en børnehave, hvor at de havde en fast aftale om, at den her dreng altid skulle stå nummer 2. Han skulle ikke stå nummer 1, for det var jo snyd. Men han skulle vide, hvad for en plads han altid fik i køen. Og det hjalp ham helt vildt meget, at han altid måtte gå ind på plads nummer 2. Det kunne også være plads nummer 5 eller noget andet. Men at man tager nogle af alle de der ting ud, som man kæmper for, når man har ADHD, og går dem lidt i møde. Når man har ADHD, så ser man alle detaljer. Man kommer ind i et køkken, for eksempel, det kan jeg sige, for nu sidder jeg i et køkken, og så ser man i køkkenlågen, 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 og en køkkenlåg med glas, og en køkkenlåg med glas, og et hvidt køleskab med skemaer på, og man ser alle mulige ting. Alt ser man. Og når naboen kommer ind, så ser de, ej, et køkken med hvide lukker. Du kan nok forestille dig, hvor meget energi det kræver i ens hjerne at registrere alle detaljer. Hvordan ser køkkenhåndtagene ud? Eller når det er inde i en klasse, han bruger rød kuglepind, han bruger blyant, man må bruge blyant til den her prøve, og han har rækket hånden op 7 gange nu, og de to skændes, de har skændes, så de er stadigvæk ungerne, og den lærer han sig sur, jeg ved, man er sur. Alle de ting suger din hjerne ind, og tvinger dig til at bearbejde, at arbejde med, at tænke over, indtil, eller på trods af, at du burde lave en anden opgave. Lektier kan håbes op, når man har ADHD. Og igen kan de andre tænke, kan ikke finde ud af det? Det kan han sagtens. Men hans hjerne eller hendes hjerne vil ikke lade det ske. For den er allerede fuldstændig fyldt. Hver eneste gang I siger en lyd i glassen, hver eneste gang I har noget papir, der knipper eller et eller andet, alt bliver opfanget af det menneske med ADHD. Og det kan godt være, når læreren synes, ej, hvor jeg har dejlig arbejdsro, så sidder det her barn med ADHD sådan her, åh, jeg kan ikke holde ham ud. Fordi han eller hun hører, alle dem, der skriver, dem, der visker, alle stole, der rykker sig let, gardiner, der bliver hævet op og ned, hende med host og ham med snot, og hvad det nu kan være. Man hører det hele, og det kan være rigtig, rigtig hårdt at være sammen med mange mennesker. Mange mennesker med ADHD har brug for pauser, hvor de slet ikke er sammen med nogen, eller kun sammen med en enkelt, og måske en iPad eller en computer eller en gåtur. Det kan være rigtig rart for mange med ADHD at bruge kroppen, måske bare i 20 sekunder, og bruge den alt, hvad du kan. Spæn, hop, løb. Bevæg alt på din krop i 20 sekunder bare. Faktisk kan det hjælpe rigtig meget. Så som den gode lærer eller den gode klassekammerat kan du også sige, skal vi ikke lige mega sprælle i 20 sekunder? Brug alt på vores krop. Det ser dumt ud, men det er sjovt. For det er faktisk vildt sundt for kroppen. Jeg skal lige se, om der er mere på min liste. Ja, det er der. Temperament står der. Nu skal vi igen tilbage til de der stoffer i hjernen. Hvis jeg nu ved et tilfælde lige kommer til at slå en anden på skulderen, fordi jeg lige skal række over, må jeg lige låne over, buff, kommer jeg til at ramme. Så vil langt de fleste hjerner tænke, okay, hun gjorde det ikke med vilje, vi er jo ikke uvenner, hun er jo sød nok, hun vil bare have salten. Men den tid er der ikke i mange hjerner med ADHD. De har ikke tiden til lige, jeg kalder det pausestoffer, de har ikke tiden til at sige, kan jeg vide, om hun gjorde det med vilje. De gør bare sådan her, hævn. Og bagefter ved de godt, åh nej, jeg gjorde det igen. Men det er kroppen, der gør det, uden at få lov. Det er ikke hjernen, der sidder og tænker, at jeg vil skade nogen i dag. Det er kroppen, der bare gør det. Ligesådan så, hvis nogen siger et eller andet, som bliver, kan opfattes tarveligt, så kan du også lynhurtigt få den tilbage. Åh, mand, din lede, din et eller andet grimt ord. Eller mange grimme ord. Og igen, det er jo ikke fordi, den her person ikke kan lide det. Han kan også godt finde på at sige, jeg hader dig, jeg vil aldrig være din ven mere. Men det er ikke fordi, at det er ment nede i hjertet. Faktisk tværtimod tit. Men der er ikke tid i den her hjerne, der er fyldt med adrenalin. Hver eneste lille skub betyder, ja, se hvad sagde, siger kroppen. Der er krig, flygt, angreb. Og der er ikke nogen mellemstationer. De når ikke at tænke, han bliver ked af det, hvis jeg slår på ham. Hun bliver ked af det, hvis jeg sviner dem til nu, eller sviner hende til nu. Det når de ikke. De gør det ikke af ondskabsfuldhed. De gør det, fordi deres krop gør det, uden at spørge deres hoved. Og det er rigtig vigtigt, at man ikke i en klasse altid giver ham eller hende med ADHD skylden. Fordi at han eller hun er vildt nem at tænde af. Man skal bare lige prik, så går han amok, og det er ham, der får skæld ud. Man kan godt i en klasse tænke, det er sjov underholdning det her, men man er med til at ødelægge et menneskeliv. Så det er rigtig vigtigt, at I forstår, hvad det vil sige at have ADHD. At I forstår det her, at kroppen hele tiden gør ting, den ikke har spurgt om lov til. Alle mennesker kommer til det en gang imellem. Vi kom til at drille faren, når han var allermest stresset, og fik vi lige et eller andet tilbage. Men nogen kommer til det hele tiden, og altid. Og det er et rigtig, rigtig hårdt liv. At ligge derhjemme om aftenen og tænke, puh, ja, nu gør jeg det igen. Jeg har gjort 5 ked af det. Jeg lærer det aldrig. Det er håbløst for mig at gå i skole. På min tid står der også starter på mange ting. Og det ligger jo lidt op af den der koncentration, som er rigtig svær.
at stable på benene, fordi kroppen er alle steder. Den ser alting. Så hvis man rydder op, og man har et UD, kan man godt sige, hov, her ligger sådan en pilleknækker. Den skal over på hylden. Nej, hov, der var min telefon. Nej, hvor sjovt. Åh ja, der er et lille mærke. Ja, det skal jeg også lige huske. Det lægger jeg lige herover. Og så på vejen derhen lægger man det alligevel tilbage, fordi man finder et æggebær. Jeg sagde jo, jeg var i et køkken, ikke? Så hjernen starter på alle mulige ting. Men når man er færdig, og man har ryddet op i en time, ligger pilleæsken stadigvæk, eller pilleknækker stadigvæk her, telefonen ligger stadigvæk her, og kortet ligger måske i køleskabet, hvor man skulle finde sit æg. Fordi at kroppen starter på alt muligt, men hjernen kan ikke nå at følge med. Eller hjernen løber i forvejen, og kroppen kan ikke nå at følge med. Mange med ADHD får medicin for det. Det kan hedde Ritalin, eller Motiron, eller Strattera, eller Concerta. Det kan hedde alt muligt forskelligt. Men det gør egentlig lidt det samme. Det hjælper hjernen til at blive lidt mere rolig. Så hjernen kan nå at sige til kroppen, slap lige af, bliv lige siddende, lad være at slå igen, lad være at svare igen. Det betyder ikke, at det ikke stadigvæk er rigtig svært. Piller er ikke sådan noget trylleri, nu er det helt klaret. Piller er en lille hjælp, men der er stadigvæk brug for en god lærer, og en god klasse, en god arbejdskollega, en god familie, som kan lave struktur, som kan sige, nu gør vi det her, og i morgen skal vi det her. For at være forberedt på noget, betyder rigtig meget, når man har ADHD. Prøv at forestille dig, at kroppen ikke fortæller, hvor lang tid du har siddet. Nu har du fx siddet her 11 minutter, og det er ret meget af en videofilm. Især en af mine, som kun tager 5. Men jeg kunne ikke gøre det her på 5 minutter, så jeg håber, I må bære over med det. Prøv at forestille dig, at din krop altid er på vej til at gøre noget andet, og du kan ikke styre det. Du må bare følge med. Men hvis nogen kommer og siger, nu skal du høre, hvad du skal i dag. Først skal du det her, så skal du det her, så skal du det her. Og her er det på billeder, så du kan se præcis, hvad du skal. Så kan kroppen slappe lidt mere af. Så kan hjernen slappe lidt mere af. Den behøver ikke hele tiden at finde på. Den kan kigge på billedet. Nå ja, det er det, jeg skal. Og det er en kæmpe hjælp. Og lad være med at tro, at når I er blevet 9 år, så er I i hvert fald for gamle til at se på billeder. Nogle mennesker bliver aldrig for gamle til at se på billeder, fordi det er sådan, deres hjerne virker. Og det er rigtig mange med ADHD, som har en hjerne, der virker sådan. Der står faktisk mange flere ting på min liste, men I skal også kunne læse den her derhjemme, eller derude. I skal også kunne ikke læse den, men magt at se den igennem. Så jeg vil stoppe her, men jeg vil opfordre helt vildt til at få nogle dialoger ude i det sted, hvor du med ADHD nu er sammen med andre. Få en dialog omkring, hvad kan jeg egentlig gøre for at være den bedste hjælper, samarbejdspartner, klassekammerat, lærer, eller hvad det kan være for dig, når du har ADHD. Og den anden vej, så skal dig med ADHD lære at lytte til din klasse. Og hvis de nu for eksempel siger, at jeg kan ikke sidde ved siden af dig, for du snakker hele tiden, så skal I i gang med at arbejde med, hvad kan du få? Kan du få en dimseting til din hånd, eller en pude til din numse? Kan du få et gult kort, så når du har lyst til at snakke, så spænder du lige ud i skolegården 20 minutter, eller 20 sekunder, eller et eller andet. Fordi I kan arbejde med de ting, der er svært for dig. At ADHD betyder ikke, at de her ting kommer jeg aldrig til at lære. Men det betyder, at det er hårdt arbejde at lære det. Og det kan man kun i samarbejde. Skole, lærere, arbejdskollegaer, kammerater, familie, søskende. Men der skal snakkes om tingene, og der skal lyttes til tingene. Jeg håber, at de her 10 minutter, 13 minutter, kan gøre en forskel. Hej for mig.